Jeg sidder hernede i butikken sammen med mig, eller Smilende Susie, som jeg også kalder hende. Og dem, der ellers har været på tur med os og blevet undervist af mig, ved, hvorfor jeg kalder hende det. Maj, hun er lige kommet fra Canada og har styrtet herude i butikken for at sige hej til os. Det er vi rigtig glade for. Og Maj, hvad er det for et sindssygt projekt, du egentlig er gang i? Jeg er rigtig glad for at køre pukkelpist. Som du nok ved, vi har jo været ude og køre pukler sammen. Mange. I fortiden. Ja. Så jeg er rigtig glad for at køre pukkelpist, og når man gør en ting nok, så begynder man også at sætte nogle mål. Og det er så blevet til et mål om at komme til OL i år. Ja. Og hvordan går det med det? Jamen, det går okay. Der er 2 krav, jeg skal opfylde. Det ene er at køre top 30 til VM og i World Cup. Og det andet er 80 FIS-point. FIS, det er det internationale skiforbund. Og jeg har kørt top 30 til VM, og jeg har kørt top 30 i World Cup. Så nu mangler jeg de 80 FIS-point. Okay. Og det har jeg 5 chancer for at gøre her til vinter i World Cup'en. Og det er opnåeligt, siger du? Altså, jeg har før gjort det. Jeg har før kørt 90, som er bedre end 80. Så på ryggraden, der har man fornemmelse af, at det godt kan lade sig gøre. Men i det virkelige liv, så ved man også godt, at det er svært, og det skal være en god dag, og alt skal spille, og man skal ikke lave nogen fejl i sit løb. Så jeg tror på det, ellers så vil jeg ikke gøre det. Ja. Men du fortalte mig også, at du trænede med amerikanerne, var det sådan? Ja, jeg træner med, vi har jo ikke et freestyle-landshold i sig selv med trænere og det hele i Danmark, så man måske selv ud at finde sine trænere. Jeg har trænet med lidt forskellige løbet af årene, og nu er det blevet til, at jeg træner med et amerikansk hold, som hedder Park City Freestyle-holdet, hvor der er en masse piger på holdet, og det er fedt at kunne konkurrere med dem. Ja. Så er der selvfølgelig også en masse drenge, så det er også lidt fedt. Det er også meget sjovt. Og så er der en masse trænere, der er 4 trænere tilknyttet, og så er der nogen, der er tilknyttet os, der kører World Cup. Ja. Så det er rigtig professionelt, og man får rigtig mange indspark og god feedback. Så det har været godt? Det har været rigtig godt. Ja. Det har været rigtig godt. OL, det er i februar? I Rusland, i Sochi. Ja. Og hvornår er sidste chance? Den 19. januar. Ja. Og hvor mange chancer var det, du havde? 5. Så hvad nu? Du er lige kommet fra Canada? Jeg er lige landet her for et par timer siden, efter 15 timer i en flyver. Så du er super frisk? Ja, jeg er super frisk. Og så er planen lige nu, at jeg lige skal lave noget fysisk træning herhjemme, og blive helt mentalt konkurrenceklar op i hovedet. Der er rigtig pukkelpist, som jo er min yndlingsdisciplin. Der er virkelig meget mentalt, fordi det tager kun omkring 25-30 sekunder at køre ned den bane, og på de 25 sekunder, der skal man have kørt over 2 hop, og over en 60-70 pukler. Så man skal være helt klar oven i hovedet, når man gør det. Så de næste par uger, der skal jeg lige arbejde lidt med psyken og fysikken, så jeg er fuldstændig klar i januar. Det er godt. Ja. Jamen, vi tror på dig, Maj, så du skal have held og lykke, og så glæder vi os til at se dig i Sochi.